Hej og velkommen igen til Minecraft. Okay. Ja. Skulle have lavet det der røv her. Lukas, det er bare irriterende, at du synger. Jo der. Good. Så jeg ødelægger det der. Okay. Der skal være et spørgsmål i den her. Der skal være et spørgsmål her. Hvad skal det være? Hvad kan helt lide? Hvem kan godt lide edderkopper for eksempel? Det kunne være sjovt at høre. Hvem kan lide edderkopper? Jeg kan godt nok lide. Jeg synes det er hyggeligt. Jeg synes vi spurgte os. Ui, det var et hul der. Skibbager. Jeg skal lige tjekke noget. Yes, my dear one. Hvad virkede? Nej, jeg havde ikke glemt at filme. Jeg siger godt nok ikke så meget. Hvorfor glemmer jeg at jeg filmer? Det er irriterende. Så kommer bare alt muligt, hvis man egentlig ikke skal vide. Som for eksempel... Nej, det skal jo ikke sige så. Nej, jeg glemte det igen. Jeg er så dum, ja. Jeg er så dum. Ja. Så lad os lige få bygget det her skide hurtigt, så vi fri for alt det her arbejde. For satan. For satan. Så træls min æg-knap ikke virker.
Okay, så spiller du. Hvad? Så er der sgu nok. Fordi jeg sidder bakler. Jeg skal ikke have bakler, jeg skal have den her. Så vi sætter den. Ja. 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 Og vi sætter en. Ja. Og vi sætter en. Og så sætter vi en. Nej, en simulation i gang. Nej. Godt, og så sætter vi ja. En og så se hvad det er. Ikke være nogen der. Far, kan du godt skrue ned for det der musik? Far, det er lidt irriterende. Det der musik der. Det er sådan lidt. Oh ja. Yeah. Far, du ved godt, jeg filmer, ikke også? Det kan ikke nå. Jeg håber ikke, at jeg kan høre det. For satan. Holy obeyed. Hvis jeg nu tager den her, så tager det der bogmeal. Der. Så ding, så ding, så ding.
gider jo kaste en træ der. Det er noget pis. Vi er nødt til at brænde det ned. Og satan. Sætter mig ikke til det hele. Sådan der. Helt i hele træet. Det er godt. You're fire! You're fire! Så, det var det meste væk. Nå, der er den bløde væk. Den kan blive en træ efter. Vi skal se om det her, det bliver et fint træ. Men det er meningen, at her står man, så kommer man ind, så skal man herind, så her skal der være sådan en lille vandhul, så skal man gå derned, så skal man trykke på en knap, så de der, de åbner sig, eller dem her guldblokkene, de åbner sig, de trækker sig indad, så man kan tage i kisterne, og i en af kisterne ligger det her og det her. Og så skal man så gå herhen og plante træet her. Og så går man så herop. Så herop. Og så går man herind. Og så skal der være en lille vej her. Men til den næste kode. Skal tage en del. Jeg gør bare sådan her, så venter jeg til. Jeg går bare småden. Ja, det er spjern. Det er spjern. Ja. Ding, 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 ding. Jeg er allerede snart til at sige bye bye. Jeg vil sige bye bye. Bye bye. Godt. Om det bliver det aldrig bedre. That's it. That's okay. Og når jeg laver sådan en lille piston her, så er det sådan en piston her, så det er også et tryk. Så når vi kan tage ud, så først skal jeg sådan her. Vis, og den er med sådan vis, så den lige der, så der er godt.
Godt.